Og lige nu har vi faktisk forbindelse til aktivist Amos Stenner, der som min kollega fortæller, sidder op i et træ i plantagen. Du er med os på en telefon. Hvorfor sidder du lige nu op i træet? Jamen, jeg vil jo gerne have, at det skal være en vilde til at stille. I det mindste skal man sige, at det hele taget er lovligt nok, fordi vi ved jo ikke, om det er ulovligt, det de har gang i her. Hvad er det, du håber på med at opnå med den her aktion? Jamen, altså, for det første, så er lokalbefolkningen ikke blevet hørt i de sidste 2 år, der er gået. Og det kan ikke passe, at man bare trækker det hele ned over hovedet for folk. Det er jo en demokrati, vi lever i, så hvis det fungerer, så skal man også vise folk det. Nu har du så siddet op i træet i en rumtid tidligere på morgenen. Der sad du også op i træet. Hvor længe har du tænkt dig at blive siddende? Det ved jeg ikke, hvor lang tid det bliver. Jeg kan sagtens blive siddende i lang tid. Der er godt ind, jeg kan... Der er nogle gode grene heroppe. Der er godt indrettet. Jeg kan sagtens lave en lille sofa og sætte det ud, hvis jeg gør det. Vi hører så, at politiet forsøger at fjerne samtlige aktivister. Kan du være bekymret for, at de også forsøger at kravle op efter dig? De har skam prøvet, og de kan også efter det. Og hvad vil du så gøre, hvis de når at få fingrene i dig og vil have dig fjernet? Jamen, de kan simpelthen ikke komme op. Jeg kravler helt op i trækronen, og de er bange for at tage et knæde, hvis de kravler op. Tak skal du have, Amos Stenner, fordi du var med på en telefon.